Den komplette mindfulness meditation. Start med at finde et sted, hvor du kan være uforstyrret og tryg i den næste halve times tid. Sæt dig i din favorit meditationsstilling på en pude på gulvet. Du skal sidde i en opmærksom stilling, hvor du holder ryggen rank, men ikke stiv. Du kan også vælge at sidde på en stol. Så er det vigtigt, at du holder ryggen fri af ryglænet, og samtidig med samme opmærksomme stilling som på gulvet, hvor du holder ryggen rank, men ikke stiv. Tillad maven at slappe af og blive rund. Og sørg for, at du har plads i brystkassen, så der er god plads til at trække vejret. Og hvis du har tøj på, som blokerer i taljen, så løs op for det. Indstil dig nu på, at de næste 30 minutter er helt dine egne. Tid til bare at være. Tid til at møde, hvad der end måtte komme, og at du vil møde det med venlighed og accept. Og luk nu øjnene. Tag en dyb indånding og hold vejret et lille stykke tid. Og slip så langsomt luften ud igen. Tag så yderligere 2 vejrtrækninger, hvor du holder vejret et stykke tid, inden du langsomt slipper luften ud igen. Og tillad så din opmærksomhed at vandre ned til kontakten med underlaget. Hvordan føles der lige præcis der, hvor du har kontakt til underlaget? Få fornemmelsen af, at du nærmest slår rødder helt ned i jorden. Tillad så din opmærksomhed at vandre op til åndedrættet. Dit livgivende åndedræt. Undersøg nysgerrigt, hvordan dit åndedræt er lige nu. Fornem indåndingen ind i kroppen. Og udåndingen, der forlader kroppen. Fornem pausen mellem ind- og udånding. Registrer vejrtrækningen ligesom den er. Den skal ikke være på en bestemt måde, så forsøg ikke at lave den om. Så hvis den ligger højt i brystkassen, så er det lige så fint, som hvis den ligger dybt i maven. Så vi har fokus på hvert enkelt åndedrag. Og vi lader tanker og
sansninger og følelser falde i baggrunden. Fokus på den enkelte indånding og udånding. Og fokus på pausen mellem hver ind- og udånding. Og på hver ud- og indånding. Vi skal hverken gøre eller nå noget. Vi skal alene have opmærksomhed på åndedrættet. Du vil opleve, at tankerne gerne vil have fat i os. Tanker kan godt lide at få fat i vores opmærksomhed. Det kan være tanker om fortiden, tanker om fremtiden eller fantasier. Det er helt naturligt. Det er tankernes natur. Så når du kommer ud i tanker, så registrer tanken. Se, hvad den handler om, og giv slip på den igen. Og det gør vi med accept og venlighed. Og hvis så tanken kommer igen, jamen så gør vi det bare igen. Altså registrer, hvad tanken handler om. Giv slip på den igen og igen og igen. Og når vi har gjort det, så tillader vi vores opmærksomhed og vandrer tilbage til åndedrættet. Så vi har opmærksomhed på åndedrættet. Bemærk, hvordan indåndingen får maven til at hæve sig, og udåndingen får maven til at falde ind igen. Bemærk, hvordan luftens temperatur er i næseboret. Er den lidt varmere, når den kommer ind i næseboret, end når den forlader næseboret igen? Og tillad så at bemærke hele åndedrættet igen. Indåndingen og udåndingen. Og den lille pause imellem ind- og udånding. Og mellem ud- og indånding. Og skulle du blive lukket ud i en strøm af tanker, så pyt med det. Du kan øve dig i at sætte en lille etiket på tanken. Så når tanken er der, så registrer, hvad tanken handler om. Fortid, fremtid eller fantasi. Sæt så en lille etiket på tanken. Giv slip på den igen. Og tillad din opmærksomhed at vandre tilbage til åndedrættet.
Tillad nu din opmærksomhed at finde det sted i kroppen, hvor du tydeligst kan mærke dit åndedræt. Det kan være i maven eller i brystet. Det kan også være lige præcis det sted i næseboret, hvor luften passerer igennem. Der er ikke et rigtigt eller et forkert sted. Du skal finde det sted, hvor lige præcis du mærker åndedrættet bedst. Og lad så din opmærksomhed hvile på det præcise sted. Arbejd nu med at udvide din opmærksomhed. Vi har stadig et lille fokus på vores åndedræt. Men samtidig så udvider vi opmærksomheden til at rumme hele kroppen. Vores krop som en helhed. Forestil dig, at du trækker vejret ud i hele kroppen. Hvordan føles det nu, hvor du har kontakten til underlaget? Træk vejret ud i hele kroppen. I hele kroppen. Hvis der er steder i kroppen, som du ikke mærker eller ikke mærker særlig tydeligt, så tillad opmærksomheden at vandre lige til dette sted. Enten det er i foden eller i ryggen eller i øret. Find dette specielle sted, og så træk vejret ind og ud af stedet. Ind og ud af huden på præcis dette sted. Omvendt så kan vi også opleve, at der er steder i kroppen, vi mærker særligt tydeligt. Det kan være, at der er spændinger eller intensitet. Intensitet er også det, vi nogle gange kalder for smerte. Smerte er jo et ord. Og vi kan tillade opmærksomheden at vandre hen i det sted i kroppen, hvor vi mærker smerten eller intensiteten. Og hvis der er områder, der kalder særligt på os, så starter vi med at byde dem velkommen. Vi behøver ikke at elske dem, men vi vender os ikke væk fra dem. Og vi forsøger heller ikke at skubbe dem væk, selvom at det godt kan være en naturlig første indskydelse. Men vi vælger i stedet at rette vores opmærksomhed mod stedet i kroppen med venlighed og accept.
trækker vejret igennem det sted i kroppen, hvor vi mærker intensiteten, og tillader kroppen at åbne, løsne og slippe omkring stedet. Det vil sige, vi retter vores opmærksomhed mod det sted i kroppen, hvor vi mærker intensiteten. Træk vejret igennem stedet og tillad kroppen at åbne og løsne og slippe omkring stedet. Og når det løsner, så går vi tilbage og trækker vejret gennem hele kroppen, ind og ud igennem huden på hele kroppen, og fornem, at kroppen er hel fra top til tå, og fra tå til top. Træk vejret gennem huden på hele kroppen og fornem, at kroppen er hel fra top til tå og fra tå til top. Fornem hele kroppen og træk vejret igennem hele kroppen. Og fornem, at vi er hele fra top til tå og fra tå til top. Nu udvider vi opmærksomheden igen og tillader denne gang opmærksomheden at vandre til vores ører og bringer vores fokus på lyde. Lyde, der kommer ind i vores opmærksomhed fra øjeblik til øjeblik. Vi søger ikke lydene, men bringer opmærksomhed til de lyde, der nu tilfældigvis engang kommer lige nu. Det er de lyde, der er tæt på. Lyde, der kommer langt fra. Lyde inden for bygningen og lydene uden for bygningen. Vi har opmærksomhed på lydene foran os og bagved os, over os og under os. Vi navngiver ikke lydene. Det vil vores sind ellers meget gerne. Meget gerne fortælle os, at det var en fugl, og det var en hund, og det der var
vist nok i en bi. Men vi øver os i at give slip på sindets tendens til at navngive og også nogle gange dømme lydene. Om det var en god lyd, eller en dårlig lyd, eller en behagelig lyd, eller en træls lyd. Men vi har fokus på sanseindtrykkene. Så vi har opmærksomhed på lydene. Om det var en høj lyd, eller en lav. Har den en rytme eller en puls? Kommer og går den? Og vi bringer opmærksomheden til stilheden mellem lydene. Og så gør vi os klar til at flytte vores fokus igen. Vi tillader opmærksomheden at rette sig mod vores tanker. Tanker ligner faktisk lidt lyde. De opstår af ingenting og forsvinder ud af ingenting igen. Vi kan godt have en tendens til at smelte sammen med vores tanker, og før vi er ved det, så er vi forsvundet ind i en tankestrøm. Men nu vælger vi at bringe opmærksomhed til tankerne, som vi gjorde med lydene. Vi bemærker, at de opstår, og at de forsvinder igen. Tanker kan have mange former. De kommer som lyde og billeder. De kan også være små eller større filmsekvenser, der kører i vores indre biograf. De har alle mulige former for indhold. Det kan være et minde. Det kan være indkøbssedlen, som vi skal ud og handle ind efter om lidt. Det kan være tanken om vores krop. Nogle gange er det tanker om tanker. Tanker kan også have et følelsesmæssigt indhold. Vi kan mærke dem i vores krop. De føles tunge og angstfulde, eller glade og fredfyldte, eller måske en kedsomhed eller noget helt andet. Men lige meget hvad de handler om, så betragter vi dem alle lige. Ligesom med lydene, så tillægger vi dem ikke nogen betydning. Vi betragter dem alene komme og gå med samme interesse, som vi giver vores vasketøj, eller det vi fik at spise til morgenmad. Vi undgår at komme med ind i tankestrømmen, men nøjes med at betragte dem. Og når vi betragter dem uden at tillægge dem nogen værdi eller stemple dem som gode eller dårlige, men blot ser dem for det de er, så vil vi med tiden opleve, at tanker er lidt ligesom sæbebobler. Når de bliver pustet ud, så har de mange former, størrelser, farver. Men når vi rører ved dem med vores bevidsthed og ikke går ind i dem, så puff, så springer de.
og forsvinder. Og hvor er du nu? Måske opdager du, at du ikke længere betragter tankerne, men at du er blevet trukket ind i en tankestrøm. Det er faktisk helt normalt. Så lad være med at slå dig selv over det, eller bebrejde dig selv noget. Tanker vil så gerne have os med ind i historier om fortiden, eller en planlægning, eller en bekymring om fremtiden. Så pyt med det. Bemærk med tålmodighed og venlighed, at det er det, der er sket. Og tillad sig dig selv at vende tilbage til at betragte dine tanker, samtidig med, at du har lidt opmærksomhed på dig selv. For vi betragter bare tankerne og tillægger dem ingen værdi. Se på dem med samme interesse som vasketøjet eller som det du spiste til morgenmad. Du vil opleve, at hvis du ikke tager tankerne personligt, så tager de heller ikke dig personligt. Så gør, som du gjorde med lydene. Betragt tanker som ting, der opstår og forsvinder igen. Og til sidst, så sidder vi med det, man kan kalde valgløs opmærksomhed. Det betyder, at vi sidder med opmærksomheden på det, der nu lige vælger at dukke op. Og det kan være, det er en tanke, det kan være en følelse, eller en sansning i kroppen. Vi sidder med åbenhed, fuld opmærksomhed på, hvad der nu end måtte dukke op fra øjeblik til øjeblik. Det kan være, at det springer fra en tanke til en sansning, til en tanke, til en følelse, tilbage til en tanke, der var der lige før igen. Det er ikke vigtigt, hvad der dukker op. Der er ikke noget rigtigt eller forkert. Vi har bare fuld opmærksomhed på, hvad der end måtte komme. Og nu skal du forberede dig lige så stille på og vende tilbage igen. Tillad opmærksomheden og vandre tilbage til dit åndedræt der, hvor det nu føles mest naturligt for dig at have fokus på dit åndedræt. Vær opmærksom på, hvad der sker nu, hvor at du skal til at vende dig fra at have rettet opmærksomheden ind i dig selv til at vende opmærksomheden ud mod verden igen. Bevæg dine arme, hænder, ben og fødder lidt igen. Og når du er klar til det, så åbner du